Hej, jeg kan lave en video, hvor man laver en dør med en port, der lukker halogi med et håndtag. I sætter bare dem så op som er sådan her, og så sætter I 2 ekstra. Og så fylder I det bare ud. Og så bruger I sådan de her stempler her. Og så graver I en tak ned her. Så kan I godt gøre uden der sker noget. Så gør I bare det her. Og så får vi det bagud. Og så sådan her. Og så siger vi bare håndtaget kommer til at være lidt. Og så sætter vi herinde her. Det er starten til en hurtig. Og så sætter vi også 2 ned her. Der. Så sætter jeg dem her igen. Og så går jeg bare lige en tilbage. Så det her. Og så går jeg op her. Og så også bare køre den her til håndtaget. Se? Det er sådan det. Ja, altså vi har en på først. Sådan, tak fordi I så med. Farvel, og vi ses næste gang i Minecraft.